Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som altid handler om noget med ADHD, autisme eller det der ligner. Det er lang tid siden, jeg har lavet en film sidst, men nu synes jeg lige, der skulle klemmes 5 minutter ind igen. Det, jeg vil snakke lidt om, det er at have den der høje opmærksomhedstærskel, den der alt for høje opmærksomhedstærskel, som vi får, når vores krop på en eller anden måde er i alarmberedskab. Og man hele tiden er på vej, man opdager hele tiden et eller andet, man er overvågen, man er klar til, at der sker noget slemt, adrenalinen kører hele tiden. Sådan er der jo rigtig mange mennesker, der lever deres liv. Mennesker med ADHD eller autisme, som har det her høje stress. Altid. Jeg prøvede det i nogle måneder, hvor jeg havde posttraumatisk stresssyndrom. Det går nok lang tid siden, men jeg kan tydeligt huske, hvordan at, en psykolog forklarede mig, at normalt så ligger menneskers stresstærskel her, og så er der plads til, at vi bonger lidt op og ned. Og nogle gange, så bonger vi ovenud af billedet, eller ovenud af linjen, og så er vi i affekt. Altså så bryder vi sammen, eller så spænder vi, eller så angriber vi, eller så krøller vi os sammen og lægger os i første stilling et eller andet sted. Og det hun forklarede mig, det var, at når jeg havde det her stress i kroppen, så lå min tærskel altid heroppe. Og så skulle der jo ingenting til, før jeg gik ud af billedet. Og det, jeg oplevede, var faktisk, at en sodavand kunne være nok. Det der sugar rush, man sådan lige fik, eller det der næring, hjernen lige får, sådan en Coca-Cola. Det var faktisk nok til, at jeg lige bongede ovenud og fik hjertebanken og ubehag i kroppen. Og hvordan min krop nu ellers reagerede. Og mange, mange børn med mange mennesker med ADHD og autisme, ligger altid heroppe i deres stressniveau. Og bare det, at der er en stol, som siger, skrik, send af gulvet, det er nok til at bonge op, eller at en eller anden tog mit viskeleder, eller hvad det nu kan være, er nok til, at vi faktisk bonger ovenud af siden, eller ovenud af listen. Og når kroppen har sådan en hverdag af at være i alarmberedskab, så ryger vores søvn, så ryger vores trivsel, vores glæde, vores evne til at være i dialog, den ryger. Jeg ved ikke, om du har prøvet at falde i søvn, når du er mega forpustet. Det er virkelig svært, fordi du kan slet ikke få ro til at sove. Og sådan havde jeg det, da jeg havde posttraumatisk stresssyndrom, og sådan har jeg mødt mange børn, som har det. Det kan godt være, at de ikke føler sig forpustet, men de føler, at kroppen på en eller anden måde er i det her løbemode stadigvæk, og det er umuligt at få den til at lukke øjnene og falde til ro. Så har jeg ligesom tænkt på, hvad er det værste, man kan sige til mennesker, som har det sådan virkelig stresset. Og en af tingene, det er, at noget, som jeg tror mange lærere og forældre, og måske bedsteforældre tit fyrer af, men du må lige kunne tage dig sammen lidt mere. Og jeg ved ikke, hvis du prøver at forestille dig, at du har været til et kursus, og du troede kun, det skulle være en time til pausen, nu er den her taler talt 90 minutter, og du tænker, at du sidder og kigger på klokken og tænker, ah man, nu må det snart være. Og så siger taleren, I er jo alle sammen voksne mennesker, så vi springer pausen over, og så snupper vi lige 2 timer til. Prøv lige at mærke efter ind i, hvordan du ville have det. Du har lige siddet der lang tid, og du troede, du skulle have pause, og du troede, du skulle måske have en kage, eller en smøg, eller en kop kaffe, eller noget andet nu. Og så får du at vide, du er jo et voksen menneske. Du kan godt tage dig sammen. Så vi snupper lige 2 timer til. Det kan godt være, at du er et høfligt menneske og bliver siddende, men du lytter ikke ret meget de sidste 2 timer. Du sidder i den her kamp, ja, jeg er et voksen menneske, jeg kan godt tage mig sammen, men jeg har ikke lyst til at være her, min krop har ikke lyst til at sidde længere, det begynder også at gøre ondt i ryggen, og du har det ikke godt længere. Rigtig tit, så siger vi præcis det til vores børn, eller til vores venner, eller til dem, vi nu kender, som har ADHD-autisme. Du kan godt lige tage dig sammen lidt mere. Jeg ved ikke, hvor mange som er gift, og som har prøvet at have en mand eller en kone, som bare er max stresset, og man så siger, ja, nu tror jeg lige, du tager dig lidt sammen. Jeg har prøvet det, og det var ikke, der er ikke noget sindssygt godt resultat af det. Man bliver bare vred. Man bliver bare frustreret. Har du ikke forstået mig? Kan du ikke se mig? Kan du ikke høre mig? Forstår du slet ikke, hvordan jeg har det? Det er i hvert fald ikke hjælp. Og jeg vil bare lige med den her video dele, at hver gang vi siger til et barn, som hopper op og ned, eller løber skrigende rundt, eller noget andet, nu må du lige tage dig sammen. Så er det ikke, fordi vi ikke har ret. Det har vi jo. Fordi i den verden, vi lever i skolen, i familien, i hvor vi nu er hen, der er man jo nødt til at tage sig sammen. Men vi siger det til et menneske, som faktisk måske ikke kan. Så i stedet for at sige, tag dig nu sammen, så prøv at finde ud af, hvordan kan vi få den der stress ned?
Hvordan kan vi komme i dialog med, hvad der er, der stresser dig? Hvordan kan jeg fortælle den her krop, at den kan slappe af? Der er så nogle ganske særlige ting, jeg bare lige vil dele af idéer. Og det er som rent fysisk at blive trykket. At kroppen bliver trykket. For det fortæller kroppen, at jeg er tryg. Bliv rullet ind i en kædedyne, eller en kugledyne, eller en sækkestol med noget tungt ovenpå. Altså ikke jern, vel, men en tyngde. Den der tyngde, der fortæller kroppen, vær rolig. Massage kan hjælpe. Fordi det fortæller kroppen, at der er ikke fare på færd. Jeg kan få massage, det er faktisk helt okay. En anerkendelse. Jeg ser dig. Jeg ved, du kæmper. Jeg ved, hvor hårdt det er, det her. Omsorg. Mange af de ting hjælper til at få stressen ned, til at man selv kan trække vejret, og til at man føler sig okay set. Og det vil jeg give videre. Hver gang du siger, så tager dig sammen, så skal det, hvis du spørger mig, pakkes ind i omsorg og i forståelse og i kærlighed. For ellers bliver det bare til en, hvad blander du dig for? Du har slet ikke forstand på mig. Og der kommer man bare ingen vegne. Jeg håber, det gjorde en forskel.